Hej og velkommen til denne dags video, hvor vi skal prøve at kigge på denne Asus ProLine Book. Det er en lidt ældre model. Den er fra den gang, hvor man stadig brugte Windows 8. Så en lidt ældre model. Den er også lidt langsom om at starte, og faktisk da jeg fik den, der ville den slet ikke tænde. Så vi vil prøve at opgradere den til Windows 11 og prøve at give den et nyt liv. Og måske, som I kan se, bare ved at kigge på den, der er nogle klistermærker, der stadig sidder på den, og den er ret støvet og beskidt. Så jeg vil også lige prøve at rengøre den og sørge for, at den kører 100% optimalt til den ejer, der nu skal have den tilbage. Så lad os bare komme i gang. Hop over på bænken derovre. Godt. Så i første omgang, der fik jeg denne her oplader fra Asus, og jeg ved ikke, om I kan se det allerede her, men den havde lidt problemer med strømmet. Så jeg vil selvfølgelig lige prøve at teste, om den virker, ved at sætte den ind. Et på den her. Og der skulle komme noget lys herop foran. Det gør der sjovt nok ikke. Så min næste tankegang, det var så, okay, lad os prøve at finde en anden oplader. Så jeg har købt en oplader her, det jeg sørget for at kigge på, det er 19 volt, og det er 3,4 ampere. Og så også polariteten, at det er minus på den ene side, det er plus på den anden side. Og hvis vi kigger på denne her, så kan I se, at den har polariteten af den samme, og det er også det samme volt. Og selvfølgelig skal jackstikket jo, eller strømstikket er den samme, og det er det. Så vi prøver første omgang at tage den her nye. Stikke i strøm, så jeg kan stikke ind i computeren. Så vil I kunne se nu. Stil F. Der er et lille lys, der kører. Med det kan vi se, om den vil starte. Og jeg prøver at tænde. Der er et lys i knappen her. Det er meget godt. Der står Asus. Og som I kan se, så kører den Windows 7, ser det ud til. Ikke Windows 8. Og den er en del tid om at starte. Det er en fed lyd, men det er ikke lige, hvad jeg har brug for. Så lad os få åbnet den, se hvorfor den er så langsom, og lad os få rengjort den lidt også, når den er i gang. Det er ved at bruge mit iFixit-sæt til at komme ind. Jeg har en, der passer. Den er den ikke skruet fra. Der er i hvert fald en skår her. Og nu laver den et der og hele vejen ned. Ups. Det er sådan, at jeg rigtig gerne vil gå for hinanden. Og det er jo sådan set helt lad mig tror vi rykker skruerne fra nu, for lad os se, hvad vi har at gøre med. Jeg kan allerede se med det samme, det er en mekanisk gammel harddrive, eller harddisk, der sidder her. Det forklarer nok, hvorfor den er så langsom at starte. Udover det, så kan jeg se, at der er noget varm, man kan opgradere. Det ser ud som, der kun er én. Det kan være, den anden er over på den anden side. Der er noget wifi-kort også. Udover det ser det meget standard ud. Der er faktisk ret meget tomrum. Så lad os få den her bagplade væk. Den har jeg måske ikke brug for længere. Og sigt, hvad vi kan gøre her. Allerførst, inden man piller ved noget som helst, så er det meget vigtigt at have noget ved batteriet, at man sørger for at slå det fra. Og her ser det ud som at jeg bare skal trække det op. Så
at den er disconnected. Meget vigtigt. Godt. Jeg tænker, harddisken i hvert fald er nødt til at gå. Og siden den er lidt støvet, så tænker jeg også, at vi skal skifte the thermal paste på den her. Det kan gøre for godt blive lidt gammelt. Så lad os starte med falsificering harddisken. Den er rigtig ikke brug for. Der går vi så over til en skærmskruetrækker. Og så trækker man den sådan set bare tilbage. Like så. Der har vi den 500 GB harddisk her. Det er ikke noget specielt. Meget standard. Godt. Der er nogle skruer her på siden, som vi skal have ud. Så er jeg lige for ud her. Godt. Den gamle harddisk out of the way. Kan vi nu hente den. Jeg har købt denne Kingston harddisk. Der er egentlig ikke noget specielt over den. Kan I se, det er bare en rigtig billig 120 GB. Den har virkelig ikke kostet mere end 100 kroner. Men det her, det skal bare være en netbook, så vidt jeg forstår. Så det gør egentlig ikke så meget. Jeg skal lægge mærke til orienteringen, om der skal ind den her vej. Det kan den ikke komme. Så må jeg, den her vej, den skal sættes ind. Der passer den meget godt. Det betyder bare, at vi skal lægge mærke til, når det skal installeres sådan her. Den passer præcis samme sted, og vi skal bare sætte skruerne på hver side ind. Cool. Den kan sådan set bare ligesom der. Og der var det faktisk vigtigt, at batteriet var stået fra på det her den metalskruetrækker. Der havde ramt og shortet et eller andet, eller hvis den havde ramt og kortsluttet et eller andet, fordi den havde lavet en forbindelse, så havde computeren jo faktisk været gået et stykke. Men fordi der er ikke noget batteri, der er ikke noget strøm, jeg er heller ikke den i opladeren. Der er der ikke noget, der er bange for. Derfor meget vigtigt. Fjern batteriet, når du kan. Så jeg er lidt nysgerrig, det er 4 GB RAM her. Det kan godt være, at vi skal opgradere det senere hen, hvor jeg lige se, hvor mange egentlig har, når man tænder den. Jeg vil gerne skifte the thermal paste på den her. Og jeg kan se, at for at gøre det, så skal jeg nok... Ja, nej, jeg skal egentlig ikke fjerne fanen, men jeg kan se, at det nok er en god idé, sådan er det stød. Så vi fjerner fanen her. Og den fast. Der skal man bare trække den tilbage. Like så. I må ikke hive ledningerne. Hvis I hiver ledningerne, så kan de gå i stykker. Det er meget vigtigt. Så lad være med at hive ledningerne. Fordi den er simpelthen så noget gammelt thermal paste, så skal man lige hive sig op her, og det er knastør. Så der er ikke meget varme, der kommer fra CPU'en og bliver ført ud til den her fan. Så det skal vi i hvert fald have skiftet. Og der er lidt støv, som vi også skal have væk her. Jeg bruger noget isopropyl alkohol og Q-tips, så jeg ligesom kunne få rengjort det. Så får det ordentligt væk. Ja. Thermal paste, det her det er noget ganske fint. Thermal paste, jeg engang købte. Thermal grease. Hvad som man sagtens skal bruge.
Ja. Jeg vil hellere gå for meget end for lidt. Jeg har hørt, at det gør det bedre, eller gør et bedre job. Men jeg skriver det lige så stille ud her. Så jeg er sikker på, at der ikke er et eneste sted på sættesekuden, at der ikke er kontakt med kyllingen. Det kan lave nogle problemer. Når jeg har tilført dette, kan jeg sætte fanen tilbage. På sin plads. Vi får lidt tape med op her. Like så. Og jeg vil starte med at sætte CPU-køleren fast. Det er det vigtigste. Udover det skal vi selvfølgelig huske at sætte strømmen på igen. Men ellers så ser det ud som om, at ja, den kører. Jeg vælger at sætte den her back på igen. Og bare lige sådan på her nu i hvert fald. Jeg klikker den lige på. Check. Nu lad os se. Okay. Og fordi den nye, den her SSD jeg har puttet i, stadig er taget fra en anden computer egentlig, kan det godt være, at vi måske har Windows 11 ports. Lad os se. Ja. Der har vi det. Den er sådan set sat op. Vi prøver lige at skrue på lyset, jeg ved ikke hvorfor. Det var skruet så lavt ned. Yes, så forventet er der en masse opdateringer og også drivers til de forskellige ting. Og dem lader jeg jo selvfølgelig alle sådan installere. Det kommer nok til at tage tid, så jeg vil lade det tænke sig op. Så fik vi opdateret det hele, og det kører nu. Så hvis man går ind her under alle apps, så kan I se, at driverne virker lige så fint med double touch. Og man kan gå ind på en hjemmeside ingen problemer. Loader fint. Og Zoom virker også, som det skal. Så det er perfekt. Så det var en opdatering. Jeg ringer den lige, og så burde den være færdig. Et styks computer. Lad os se, hvor hurtigt den er til at tænde. Trykker på take-namen. Asus logo kommer frem. Windows logoet. Vi kører enter her. Det er 1200. Og bum. Ja, det synes jeg nu ikke er så slemt. Og ja, man kan jo gå direkte i gang med at gå på nettet, eller hvad ellers man har brug for. Okay. Den kører, batteriet holder også okay fint, så ja, der var ingen grund til at kassere den her computer. Den er klar.